alle sammen, velkommen tilbage til kanalen, og velkommen til en ny video. I dag er det mandag. Tillykke, I overlevede skoledagen. Nu er der ikke mange dage tilbage, så er der ferie. Er det ikke vildt at tænke på, at om en uge og en dag, så er juleaften? Det er jo fuldstændig vanvittigt. Catching, catching. Det lille der var, det var ikke meningen. Jeg synes, det samme måned er flot afsted, og jeg synes slet ikke, at jeg er klar nok til at holde jul, men ej, hvor jeg skrider mig. Så på mandag i næste uge, dagen før juleaften, så kommer der altså ikke nogen video ud, fordi jeg holder juleferie. Jeg prøver i hvert fald at holde juleferie. Så det er faktisk den sidste video i 2018. What? Det er for helt mærkeligt at sige. Ja, det er fordi, jeg prøver at holde juleferie. Jeg er ikke skide god til det. Jeg skal gøre, hvad jeg kan. Jeg gjorde det i hvert fald sidste år, jeg holdt fri fra jul til nytår, og det var bare helt vildt godt for mig. Altså lige få trukket stikket, og så man havde meget mere energi til 2019, fordi i 2019, så kommer det til at ske mega nice ting. I promise you. Jeg kommer nok til at uploade over på second channel alligevel, så hop ind og følg den. Men ellers blev det her altså den sidste video på Lulevin-kanalen inden 2019. Og derfor var det vigtigt for mig, at i dag skulle være en mega nice video. Så jeg faktisk fløj helt vejen til London. Jeg havde min veninde Emma med. Og så skulle vi ellers bare filme Instagram guide til London. Jeg har gjort det her to gange før. Jeg lavede det i København med Isabel. Og for en måneds tid siden i New York med min familie. Altså var det mega fedt, at jeg kan lave det her til en serie. Hvor jeg ligesom rejser rundt i forskellige store byer og tester deres Instagram med. Så tusind tak fordi I ser med. Det er jeg sindssygt glad for. I må også meget gerne skrive en kommentar ned, hvad for en by jeg skal besøge næste gang. Men hvis er du helt ny på den her serie, så velkommen, Anna. Det her er en serie, hvor jeg tester de mest Instagram-hypede steder, restauranter, caféer, whatever. Vi bestiller de mest populære menuer og tjekker ligesom, om det er hypen værd. Fordi vi kan være skide gode til at se dem på Instagram, og så tager vi derhen og bruger alle vores penge. Koster ofte også dyre domme, og så får man bare noget LORT. Og jeg er jo en Instagram, og jeg kan rigtig godt lide at lægge flotte billeder med Instagram, og gerne for lækre caféer. Så jeg vil rigtig gerne finde de nice spots. Men nu bliver man bare sindssygt skuffet. Så jeg tester dem for jer, så når I kommer til London, så ved I, okay, der kan vi godt tage over der. Det var sgu ikke lige hypen værd. Vi tester fire meget kendte Instagram steder, så lad os egentlig bare komme i gang. Nu er vi kommet til det allerførste stop, som hedder Elan London Café, et eller andet. Jeg har set det her overalt på Instagram. Og der er faktisk også nogle YouTubere, som jeg følger, som også har været her før. Og prøv at overveje, altså det her, det er jo bare Instagram place number one. Så vi skal ind og have noget morgenmad her i dag. Og sidde i et dejligt lyserødt seating, og det bliver bare perfekt. Så lad os teste, om det egentlig er hypen værd. Vi er kommet herind, og vi har fået vores mad, og prøv at overveje, det her, det er jo Instagrammerbrød AF, for at sige det på rigtigt Instagrammerbrød også, det var dejligt kikset. Emma har bestilt en meget klassisk brownie til morgenmad, det var dejligt, og en varm kakao, så vi mangler ikke noget chokolade fra starten af dagen. Jeg har derimod prøvet at være lidt sund, eller taget lidt om mest Instagram-agtigt for at teste til videoen. En acai bowl. Det ligner ikke en københavnsk acai bowl, så det bliver spændende. Og så bare en kaffe latte. Kan jeg prøve den her? Tror du, jeg kan lide det? Ja. Det er bare, den er sådan helt lilla. Det er wasabi-is. Det er sgu da mærkeligt. Det er helt koldt. Servitrisen kigger også højst så meget på os. Han holder så meget øje med os og var sådan, hey Germany! Og vi var sådan, no, håber jeg ikke. Det smager meget godt, men det er meget mærkeligt. Man faktisk heller have haft en dansk acai bowl. Men it's so Instagrammable. Så når vi spiser færdigt, så kommer vi med final... Hvad hedder det? Final countdown, skulle jeg sige. Vi kommer med sidste meninger og holdninger om lidt. Så har vi fået noget at spise. Han har fjernet det pænt herfra igen. Det var ikke super duper. Den der altså e-ball, jeg fik der, det var pissekoldt sorbet smoothie is et eller andet. Og jeg kunne simpelthen ikke spise det, fordi vi sidder udenfor, og det er december. Så det var rigtig koldt, men super lækker med frugten og meget, meget Instagram-agtigt. Og jeg tror, hvis man er her til sommer, så vil det være perfekt. Ellers så bestil noget andet her. Og Emmas brownie var en mursten, og hendes kakao var fucking dårlig. Og min kaffe var faktisk heller ikke sådan super god, men der er så pænt her. Og ham tjener, der har været, har bare været super sød og snaksalig, og generelt har bare været en skide god oplevelse. Og altså helt sikkert, hvis man er til sådan noget her, så kom. Det er ikke spild af penge. Det er ikke så dyrt. Hvad er det blevet? Ja, 27 pund er det blevet. Det er sådan noget 240 kroner for to personer. Så okay, det er lidt dyrt. Det har simpelthen været en fantastisk oplevelse, og mit lyserøde hjerte er meget glad. Og så har vi været her. Vi anbefaler det. Godt. Lad os gå videre til det næste Instagram-sted. Det er blevet en ny dag. Jeg tænkte, at vi skal teste en masse forskellige nice Instagram-spots. Så jeg har set den her på Instagram, og jeg tænkte bare, det er perfekt. Og nu er vi kommet. Og det ligner den anden på en brik.
Så. Men det var også et godt sted, vi var i går. Og der var blomster, og det er lyserødt, og vi har gået en halv time for at finde det. Vi filmer herinde nu. Det her er et Instagram-spot, som jeg har set på nogle af mine sådan ultimativt yndlings-instagrammer. Har alle sammen været herinde. Selvfølgelig skal vi teste. De er sådan ret kendt for sådan en unicorn-menu, som er sådan unicorn-kiks og en unicorn-drik eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt. Men det tænker jeg, at vi skal bestille. Og så håber vi, at det er helt anderledes end det, vi prøvede før. Tror vi det? Der går nogen forbi nu. Vi står bare og spærer hele vejen her i London. Så er vi sgu på optagelser. Så er vi kommet herind, og det her seriøst, venner, det er for sygt. Det mener jeg ikke rigtigt om det andet, vi lige blev enige om. Der er blomster på væggene. Det er blevet en kliché nu, ikke? I London. Nu kan de godt finde på noget nyt, men jeg elsker det stadigvæk. Prøv lige at overveje den her unicorn-menu, vi har bestilt. Det er en unicorn latte, som er en kaffe, men man får kaffen sådan her ved siden af, med 24 karat guld ned i. Fucking mærkeligt. Emma har bestilt en cotton candy, og vi deler det sådan lidt, ikke? Og den er jeg så spændt på, hvordan får vi spist den? Den ser godt ud på billeder, det var det, der var vigtigt. To macaroons og selvfølgelig den berømte unicorn kiks, den skal vi jo også smage. Altså jeg er helt syret over, hvor pænt det her er. Selv vandet herinde er pænt. Overvej lige. So far so good, men vi har selvfølgelig ikke smagt på det endnu. Så det er faktisk... Tænk mig, at det kan være så meget at køre over noget, man ikke har smagt, ikke? Er det ikke latterligt? Nu skal vi smage. Vi har lige haft en Instagram break. Det var hårdt arbejde. Vi har fået dem, der arbejdede til at hjælpe med at tage billederne, og jeg var ved at vælte en mand, der kom ind ad døren og sådan noget. Det er simpelthen... De skal ikke sige, det nemt at være os. Det er det overhovedet ikke. Emma kommer på hård prøve som motorrad. Jeg tror, hun er ved at være godt træt af mig. Skal vi smage den her? Den er blå og lyserød og flødeskum og meget flot og med 24 karat guld. Men den her flødeskum, den tager altså lige lidt at break igennem. Flødeskum er faktisk rigtig god. Den smager sådan af noget. 5 minutes later. Så tror jeg, vi er ved at være der. Jeg tror faktisk bare, det er mælk. Med farve i. Du smager lige. Er det ikke godt? Vi hælder kaffen i. Så er den heller ikke så insta mere. Bare hold der magle. Hej venner. Kameraet døde for strøm. Og jeg vidste, at det ville ske, fordi vi har ikke nogen EU-adapter, så jeg har ikke kunnet lade kameraet. Prøv at få det lavet til næste Instagram-spot, så vi optager lige på telefonen, og det er måske ikke helt skide optimalt. Men der er kommet kaffe i, og det smager faktisk sindssygt godt. Så det er sådan en god kaffe med flødeskum. Vel, kaffe, flødeskum i kaffen. Det smager godt. Den berømte unicorn-kiks. Ja, den smager ikke godt. Helt basic jødekager. Den køber man, fordi den er pæn, ikke? Og ikke fordi det smager godt, eller noget andet. Du har aldrig smagt macaroons før? Nej. Ej, det må du smage bagefter. Hvad er den der, vil du smage? Den lyser rød. Okay, så tager jeg den her. Jeg elsker macaroons. Så godt. Oh my god. Nu er vi inde på St. Ames, som ligesom er café nummer 2. Vi ser i videoen, at vi troede sådan lidt, at det var det samme sted som det første. Og det ligner det måske også lidt, men jeg tænker alligevel, at jeg lige vil lave en lille sammenligning, hvis det nu er, at man sidder i tvivl om, hvor man skal tage hen. Fordi jeg synes måske ikke, man har brug for at tage begge steder hen. Den første et eller andet café, som vi var inde på, vil jeg helt sikkert tage over, hvis man skal have ganske almindelig mad. De har rigtig meget morgenmad, de har også nogle frokost, og de har også noget vafler og sådan pandekager og sådan noget. Og så selvfølgelig helt vildt meget kage. Men de har også nogle sunde ting og nogle sådan ganske almindelige café-ting. Hvorimod på den her St. Ames, som vi er på lige nu, så er det meget pink, det er meget kager, macaroons, ja, candy floss, altså hvad for en café, candy floss. Det er meget sådan ekstra. Så hvis det nu er, at man skal afsted f.eks. med sin familie eller sin kæreste eller sådan noget, så vil jeg helt klart tage på den første, fordi det er lidt mere sådan almindeligt. Men hvis det er, at man gerne vil gå all in og bare synes, det er perfekt med alt, der lyserødt og lidt unicorn-agtigt, så helt sikkert tage på café nummer 2. Nu skal vi videre til næste sted. Vi har været igennem en metrohelvede, og vi er lidt ved at dejse hele vejen op, fordi klokken er 2:30, og vi har faktisk kun spist kage i dag. Så vi skal ikke få noget ordentligt ned i mausen. Men vi skal videre og teste det næste sted. Håber vi ikke, vi halter, inden vi er der. Metroen kommer lige om lidt, jeg skal snakke meget hurtigt. Og så skal vi over og tjekke det sted ud, der hedder The Tea Terrace. Og afternoon tea er jo noget af det sådan der mest kendte i England, og i hvert fald også i London. Så selvfølgelig skal det med en Instagram guide. Jeg kunne godt tænke mig, at vi tog på den der sketch, som er det ultimative Instagram sted. Men det er 800 kroner for te. Okay, så det har jeg ikke råd til. Vi tager derfor på en lidt billigere alternativ, som det kan gøre så meget, meget Instagram-agtigt. De har sådan et prinsessetema, så vi holder lidt stil. Please pass on the platform and do not wait in the yellow box area. Nu kommer vores metro, men lad os hoppe over og tjekke det næste Instagram sted. Vi er kommet herind. Der er meget pænt, men vi sidder i noget, der ligner Illum.
op i børnetøjsafdelingen. Og så er der ligesom det her te-rum ind ved siden af. Og man kan så fikse ind til børnetøjet. Og vi er også omringet af børn. Og vi føler lidt, at vi er taget på sådan... Du ved, ligesom når McDonald's holder sådan nogle børnefødselsdage eller sådan noget. Det er sådan noget her, vi er til. Ikke super insta-agtigt. Og det så rigtig, rigtig pænt på billederne. Så man kan helt sikkert få nogle gode billeder herinde. Men lige umiddelbart, så er det da fandme også kommet på Instagram, og det er nice. Det, der er ret kendt herinde, det er, at man også kan sidde og spise i en karet. Og det kunne jeg jo sindssygt godt tænke mig, det ville jo være toppen over yde. Det koster lige 250 kroner, bare for at sidde i karet. Vi kommer herind, man kan få alt muligt andet end afternoon tea, fordi som sagt, det er lidt sådan et sted, man holder børnefødselsdag, tror jeg. Men jeg lovede jo, at jeg ville købe afternoon tea, så det gør jeg. Og jeg har valgt nogle sandwiches og nogle scones, og jeg forstod ingenting. Så det er meget spændende at se, hvordan vi får. Og Emma, hun er jo bailet mig. Hun vil ikke være med til at spise flere kager. Så du har kyllingebryster eller sådan noget. Så vi tester lidt forskelligt her i dag. Jeg er sur. Prøv at filme din mad. Det kunne jeg så godt spise, men jeg skal spise flere kager. Det ser ikke skide godt ud, vel? Altså jeg ved godt, at sådan her er det klassiske afternoon tea. Og det er jo også lidt billigere end de andre sidder. Det er en tun med agurk. Meget mayonnaise indeni, kan man også smage. Vi har lige taget billeder, og det betyder ikke meget cute. Især med alle de her patienter bagved, det gjorde noget helt vildt godt. Og det her, det er noget laks, også med rigtig meget mayonnaise i, tror jeg. Så det er sådan noget. Ellers får man sådan en lille skånsfad og noget kage og en kæmpe flot tekop. Og den her er også for sød, ikke? Det er jo en lille fat, altså. Hallo, sådan hjem. Så det er meget sødt og sådan noget. Men ja, nu spiser vi i hvert fald lige op og vender tilbage igen. Skål for det. Jeg har spist sandwich. Det var fint. Det var ikke et god sandwich. Det var meget... Altså, når vi er vant til råbrød og sådan noget i Danmark, ikke, så er det altså bare dødssygt. Teen er god. Jeg har bestilt jasmin-te eller sådan noget. Den der smager her meget parfume. Typisk mig. Den smager fint. Nu er vi gået videre til kagefadet. Men altså, jeg kan allerede sige nu, jeg vil ikke anbefale det her sted. Nej, vel? Måske hvis man har en 7-årig datter med, så er det en god idé. Scones, ikke? Man bliver nødt til at smage, men det smager overhovedet ikke som de danske. Nej. Man skulle tage mange valg herinde, venner. Jeg bestilte bare en afternoon tea og tænkte, når jeg er færdig, så skulle jeg bestille sandwich og te og... Okay, det giver måske meget god mening. Så skulle jeg også bestemme scones. Jeg var sådan, er der forskellige former for scones? Det var der. Og jeg sagde bare, the normal one. Så jeg har fået sådan en uden chokolade eller noget som helst. Jeg tror, jeg gør det meget klart, at den her café var en complete disaster. Jeg havde det sådan, at jeg tog hjemmefra, at afternoon tea skulle selvfølgelig være med, fordi det er noget, der er helt vildt hypet, når man tager til England. Og jeg har egentlig fundet ud af, at nu har jeg prøvet det en gang også før, da jeg var i London. Det var så slet ikke noget, der var Instagram-agtigt. Men begge gange, jeg har fået afternoon tea, har det bare ikke været særlig fedt. Altså, så jeg skulle meget mere til sådan, du ved, en lækker avocado-mad, eller en sådan en rugbrød sandwich, eller noget, der ligesom er lidt guf på, ikke? Og det er der bare slet ikke på de der afternoon tea-steder. Så hvis er du ligesom mig, og bare tænker, ej, det kan godt være, man skal prøve det, så bare lad være at bruge de penge der andet sted. Og jeg synes jo, de der 800 kroner per person, man bruger på sketch og de der lækre steder, det er fuldstændig vanvittigt. Men der er i hvert fald noget at se den oplevelse af at være inde på den der restaurant. Altså det der, vi var inde på. Lad være. Det var en dårlig idé. Brug jeres penge anderledes. Og det var virkelig sådan et sted, hvor man har set det på Instagram og tænkt, fuck, hvor er det fedt. Og så kom man der over og blev bare big time skuffet. Så det var også derfor, jeg lavede den her serie. Ikke? Det er simpelthen virkelig er sikker på, at det ikke er noget lort, man kommer ind til. Vi er kommet til det aller sidste stop. Vi sidder her ved Tower Bridge. Ej, hvor en flot, var. Vi har slet ikke siddet her i 3 minutter, før det gik op for os. Gud, der er den sgu da, altså. Det viser meget, at vi går mere op i Instagram-spots, inden vi går op i selve... Kan man godt kalde det for arkitekturen? Det ved jeg ikke engang. Broerne. Vi går meget op i broerne. Vi kom til det sidste stop, og det her stop har været en kamp, venner. Jeg så det her, og var sådan, der skal vi bare over, Emma. Og ja, vi booker bare lige. Nej. Der er udsolgt indtil januar. Jeg har da prøvet at ringe og finde mig ind og været sådan, hvad nu hvis vi bare lige hurtigt kommer mandag morgen? Der er ikke noget at gøre. Det er det mest insta-værdige sted, det smukkeste sted ever. Næste gang jeg skal til London, så booker jeg den her skide iglo, inden jeg kommer, så jeg ved, at jeg kan være her. De er nemlig kendte for, jeg ved, kan de se det billedet? Ej, var du god til at optage, hva'? De er kendt for de her igloer, som bliver pyntet op til højtiderne. Så nu er det mega jule, vinter, wonderland stemning. Så det vil bare være sindssygt hyggeligt at have fået sådan en kuppel der, men det kan vi sgu ikke. Derfor er det stadigvæk super insta-værdigt indenfor, og de har en god menu. Faktisk okay budget, en lille pastaret af 7,9 pund, det er sådan noget 65 kroner, så det er sgu okay. Og vi sidder lige ud til Themsen, mine damer og herrer. Det bliver sgu ikke mere insta-agtigt. Så lad os hoppe ind og fejre vores sidste dag på turen med noget rigtig insta. Hvorfor kan vi ikke bare sidde herinde, altså? Så er vi kommet herind. Det gik meget stærkt. Der er masser af plads herinde. Ikke super insta-vandet herinde. Menuen er meget larm. Menuen er ret nice. Okay priser, sådan ret færdig i forhold til, at vi sidder lige ude til Themsen. Så jeg har bestilt en pizza, Emma har bestilt noget kylling og nogle rigtig brød pommes frites, de har. Og hallo,
Hun siger, at der er gratis danskvand ad libitum. Det synes jeg er bonus, så er jeg allerede glad. 5 minutes later. Hun kom lige og sagde, at de ikke har noget danskvand mere. Så nu har jeg betalt penge for en cola. Men jeg kan stadig godt lide den, de er meget søde. Så har vi fået maden. Det kom faktisk ret hurtigt, synes jeg. Så vi er glade, vi er positive. Vi regner med, at det er en god slutning på den her video. Og jeg har selvfølgelig bestemt en pizza, det er jo klart. De har så ikke lige... Jo, de har skåret den lidt ud. Oh my god. Det skal ikke være nemt, det her. Det er fandme godt, det her. Vi er glade. Nu skal Emma også have noget at spise, der bare sidder og filme på mig hele tiden. Vi har fået noget at spise nu. Det var rigtig, rigtig god mad, faktisk. Ikke sådan der vanvittig lækker mad, men det var god mad til gode penge, og hende vores tjener var bare vanvittig sød. Nu har vi fået fedt os ind til. Det er rigtig meget til grin, det her. Der er en ledig af de der igloer, så lige nu er der åbenbart kø til aftertallet. Photoshoot. Men jeg tænkte, vi skal lige filme det, så jeg kan se, hvor flot der er herinde. Så vi lige kan vise, hvor Instagram approved det er. Jeg kan godt se, der er godt gang i photoshootet derinde. Ej, men der er jo så pænt herinde, mand. Der er jo for skønt her. Vi skulle have vidst det i god tid, men så kunne vi booke bord her. Så det er jo perfekt det her. Skal vi tage nogle billeder? Kan man godt se, at vi har betalt dyre domme for at sidde herinde, hva'? Søndag. Booket det i god tid og det hele. Det er jo bare det, vi kan. Så slutter vi af på en succes. Og jeg synes faktisk bare generelt, at vi fandt nogle ret nice steder. Der var lidt til forskellige smag måske. Og det var lidt prinsesseagtigt. Men hallo, det er jo mig. Jeg håber, I synes, det var sjovt, at jeg fik lidt inspiration. I må meget gerne skrive kommentarer ned under, om I har været i London før. Og igen, meget gerne ønske et sted, jeg skal besøge næste gang ned i kommentaren. Giv mig et like, hvis I godt kunne lide den. Der er mange ting, I skulle gøre det. Jeg kunne godt mærke det. I må også gerne abonnere og trykke på klokken, så bliver jeg ekstra glad. Det gælder om at sprede lidt julekærlighed, jo. Og ellers vil jeg gerne sige tusind tak for al den kærlighed, jeg givet mig 2018. Det har simpelthen været et fedt år. Og især med Lou Live-turen, som jeg lavede i foråret. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg glæder mig sygt meget til 2019 og alle mulige andre spændende projekter. For jeg kan love jer, det kommer ikke til at gå stille for sig. Rigtig glad jul og godt nytår. Jeg glæder mig til, at vi ses i 2019. Selvfølgelig hver mandag kl. 15. Hej!